Så skal vi lige kigge på noget. Jeg ved ikke, hvad jeg skal kalde det på. Jeg kalder det solsejl, som bliver sat på. Ja, solpaneler fra Thule, ja. Som kan sættes på en Thule Marquise, som passer på sådan en folkevogn California. Ja. Og så kan man trække dem ud, som vi ser her. Ja, og de fås som sagt i moduler, som kan lynes sammen. Man har et tagstykke, og så har man så siderne, man lyner på. Okay. Og her er det så på siden af markisen. Man kan så også gøre det ud på det samme ude på fronten. Ja. Nå ja, så den løfter, der mangler en side der, så man kan komme ind. Så har man indgangen, ja. Ja. Og kan man købe delene løs, så man siger, jeg har behov for så og så meget, jeg skal have behov for side? Ja, de fås i sæt. Der er en der hedder, den til siden, den koster 3900, og en frontpakke koster 2500. Og så kan man få løse støttestænger til os. Så har man en vogn med markise på, så kan man bygge videre på den. Nu er det her, det er faktisk kun til... Specielt? Det er specielt til minivans. Og nu sidder den på en California her. Ja. Det er beregnet til dem. Okay.